video. I dag er det sådan faktisk en lidt mere ekstra Minecraft ekspedition. Hey, hold i vand. Hold i. Luk op. Hvem er I? Ja, mennesker, kan du godt se. Ikke? Hvad skulle I ellers være? Hvad laver I her? Det er jo ikke et hus, vel? Jo, det er. Jo. Ja, det er rigtigt. Vi har gæster med i dag. Ja, jeg var gæster. Vi har gæster med i dag. Og jeg ved ikke, om I kan gætte den ene. Det er sikkert Theo, fordi det står Pauk. Hvad fuck laver du, Theo? Og det der, det er så Silas, Master Silas One. Ja. Ja. En ekstra episode. Ja, det er Mhm. Silas, hvad fuck laver du? Det er sgu da ikke noget hav, det er en fucking sump. Silas, satte du home i vores hus? Hvorfor er der en pæl i der? Silas, satte du home i vores hus? Silas, satte du home i vores hus? Kan det tage så lang tid at komme her? Nej, det gør jeg ikke. Så kan vi komme derover. Undskyld, Silas. Jeg fik dit hoved, Silas! Silas, jeg fik dit hoved bare tilbage, som jeg bare jeg giver dig. Men tak fordi jeg fik dit hoved, Silas. Så skal jeg have det. Jeg vil mit hoved. Så ser du ulækkert ud. Husk den er væk, vi skal lave, Silas. Silas, her. I'm gonna pop some tags. Filmer du stadig? Ja, jeg filmer sgu da stadig. Silas, Jonathan, du skal ikke lave hul i vores hus. Ja, men vi er i gang med at lave væggen, for fuck's sake. Du får mit hoved, Theo. Hvad? Nej, jeg vil gerne have det. Jeg vil have mit hoved. Silas. Du må ikke få dit hoved, Silas. Du har ikke fortjent det. Se, vi skal over ved, så siden hvis vi bygger det andet hus. Giv ham hans hoved tilbage, din bandit. Ja, jeg strømmer udlagt. Hvor er du? Det er ham, der er bandit. Giv ham sit hoved tilbage. Silas, vi vil gå til det der tennissted. Hey! Jeg fandt det rigtig godt sted. Du bliver bare væk. Hvem? Nej, Ja, det er meget selskabet, som have et hus. det må I ikke. Silas, tilbage til mig. Det er dig, så vi ikke alle sammen skulle sammen, så er vi nødt til at have det andet. Det er godt skidt. Se, Jeg slår dig, Silas. nej, du må ikke. Det var Theo, der sagde det. Sil, tilbage du må eller hvad? I'm gonna pop some tags. Yeah, and $20 in my bag. Yes. Oscar? Silas for helvede. Oscar? Silas. Vil lige gå ud og fælde noget træ? Tak. Rip, Silas gik ud. Jeg går med dig. Kom. Silas gik ud i samtale. Gik Silas ud? Ja, han er ikke med at rip, jeg skal klare det. Rip Silas. Hans iPad gik sikkert død, eller... Det er lidt professionelt ved at have Skype på computer. Oscar, jeg har 2 både. Du må gerne få den ene. Jeg har også en båd. Okay. Jeg har faktisk 2. Jeg starter med 2. Ej, internettet gik. Rip. Wee! Hvis han internet gik, burde han selv med Minecraft Circus på. Vi skal have sukker. Øv. Sukker! Ja, først så troede jeg, det var en creeper. Sådan der, så er det skidt. Er Silas igen? Nej, jeg har taget med, men jeg ikke siger, han har ikke taget med. I'm gonna pop some tags. Oscar, husk nu at gå ud og fælde noget træ. Oscar? Jeg stiller min båd cirka her, okay? Sådan, Sil. Hvor blev min båd af? Sil! Hvad? Se på det. Ja, ja. Jeg synes, jeg synes, det er... Hvad? Der sker så meget lort. Hvad der sker der lort? Ikke mere pind, jeg har ikke brug for dig, du. Er du røget ud af Skype? Du er heller ikke det vigtigste. Yay, gris! Jeg slår dig ihjel, Mr. Gris. Du skal dø. Tilbage med lige, Sil. What the fuck? Min båd kan ikke dø. Tilbage med lige, Sil. Gris. Jeg har tæt medalje. Jeg har fundet Sugar King. Giv mig en medalje. Jeg slog en gris ihjel. Endelig. Medalje, ellers bliver jeg sur. Jeg har lige fundet Sugar King. Giv mig min medalje.
Silas, skal vi dyrke sugarcane? Det synes jeg. Sugarcane, og jeg har 3. Er Silas med stadig? Ja. I'm gonna pop some time. Ja. $20 in my bucket. Ja. Nej, vi skal sætte op på vores... Nogen får vores dør. Skal vi have den? Jeg ved ikke, hvor min hjelm er. Silas, prøv at se, der er kæmpe bjerg, så vi bor deroppe. Det er lidt for stort. Vi bor oppe i en bakke. Rip os. Der skal jo lige okay? Mor, du skal gå ud af det lille ud i køkkenet. Jeg har lige... Jeg har lige sprøjt rigtig sejt sted. Se på mig det her. Jeg tipper her lige til. I'm gonna pop some dags. Dø, lille får. $20 in my bucket. Jonathan, Hvad? stop eller slå dig hjem. Det er ikke mig. Du synger fucking helt. Det er sgu da ikke mig. Jeg vil synge pocket. Eller hvad fanden det sådan hedder. Bucket. Jeg vil slå... jeg kom til at slå en hest, nu bliver jeg nødt til at slå den. Oscar, hvor meget træ har du? Der er 3, jeg har. Ja. Lad mig lige se. Du skal ikke lave det om til planker. Hvad? Du skal ikke lave det om til planker. Det har jeg lige gjort. Oscar, find noget mere. Men jeg har nok, så bare lav det hele Jeg har om til... 3. Jeg har 3, som ikke er planker. Jamen, det er også fint. Hvor mange planker har du? 64 plus 7. Ja, det er nok. 71. 71. Ja, det er fint. Sil. Sil. Hvad? TP mig lige, jeg får en fucking plads sted. Ja, jeg har set en jungle. Og en sump. Wow, det er ikke junglen. Oscar, du har fået en medalje for at finde en jungle. Jeg har fået En medalje? Jeg fortjener en til for at have fundet en stor jungle. Og så en til for at have... Oscar, begynd at tage træet, fordi nogle gange måske skal vi bruge det. Jeg har slået noget træ ned. Ja, du skal slå det hele. Jeg har slået træ ned. Det er ret mærkeligt. Man kan ikke høre Theo så meget. Det er rigtigt. Nå, det var bare hans headset. Ja. Det var med headset. Du kan ikke fortjene det. Du har fået, ikke? Det er ret lort, der er noget... Jonathan, Hvad? Jeg skal som en hest. optager vi stadig? Oscar, jeg siger, når vi ikke optager mere. Nej, men lige så vi kan få mit hoved, ikke? Så det kan stå ude for vores hoved, ude for vores dør. Hey, det vil jeg også have, Oscar. Hvad vil du også have? Sådan. Vores hoveder. TPA, hvad hedder det? Hvad er det? Oscar, kom. Der er meget Cecilia til det. Jeg har TPA til dig. Nej, hvor meget træ har du? 16 stykker. Virkelig? Ja. Det er fint. Jeg hakker videre nu. Nej, bare tilbage til mig. Fuck det der dumme headset. Hvis headset er det. Jeg fik mit hoved i kold. Oscar, kom. Skal jeg have TPA til dig nu? Nej, bare skriv home. Hvad med gearset? Hvad er mit hoved på? Havde jeg en hjelm? Oscar, bare skriv Hvad er home. det med din, Silas? Det var din. Ja. Nej, jeg har lavet min. Se. Nå, Nej, det kunne jeg. så giv mig en. Oscar, slå mig ihjel nu. Ikke til at prøve det, måske. Men Oscar, ikke lige nu. Jeg skal lige gøre noget. Hvorfor brænder du træ? Du ved godt, man kan lave træ om til kul. Ja, det ved jeg godt. Er det ikke et godt sted, det her? Oscar, jeg har min chest her. Hvad? Du skal lige væk fra det der sten. Oscar, min chest er her. Min chest er over i det her hjørne. Det er helt usynligt. Sid lige her, sid lige her. Altså, jeg tager den svær. Sid, kan vi ikke lave det lige her? Det er fint, okay. Jonathan, kig bag dig.
Nej, ikke lige nu, Oscar. I stedet for at bruge hvidt træ, så i stedet for at bruge hvidt træ, så bliver det godt. Jonas, Maja, far, vi går en tur. Ja, gå. Du skal springe med til klokken 6. Men der er sådan følger det over. Ja, mor. Ja, du må gerne slå mig nu ihjel. Ja, det er mit. Oscar, slå mig ihjel. Oscar, please. Det var sgu Ja, du fik mit hoved, Oscar. Her, Jonas, her skal også hvor højt skal det være? Så højt her, Sid. Kig. Det skal være 7 højt. 7, hvor meget er det? Oscar, giv mig mit hoved tilbage. Du skal der. Nej, må jeg ikke nok få dit hoved? Præcis. Bebe. Nej, det må du ikke. 10 brev, ikke? 1, 2, 3. Oscar, du lægger det her. Oscar, du lægger dit hoved her. Du skal også lige slå mig ihjel. Lige så kan I få mit hoved. Oscar, lav lige en kiste til dig. Jeg lægger bare de fleste af dem. Sådan. Ej, her skal også større. Nej, det gør jeg bare. Oscar, husk også din rustning. Og dit sværd. 10, så er det 1, 2, 3, 4. I'm gonna pop some Yeah. colors. Pretty colors in my pocket. Fucking sikker. Bare 1 dør. Så I bare lave Jonas Wreck 1 dør. Oscar, dit sværd. 4 historie i Jeg start. ved ikke også. Så 10. Er det ikke 10 her? Jo, 1, 2, 3. Oscar, det skal du ikke, det der. Jeg ved godt, jeg ikke skal lave en double chest. Slå den ind. 10. Sådan. Så langt kan det være. Så gør de begge to. Men først har jeg de ting, der var mine. Hjælp mig lige, Jonas. Det har jeg gjort. Hvad skal jeg hjælpe dig med, Theo? Jamen, jeg er i gang med at bygge den første mur. Nej, jeg kan bare lave sådan noget. Som alle dine ting op, Jonas. Det gør jeg bare. Nå, det var kun en af kisterne, der Så er der plads. Giv mig lige den kiste. Så det der. Silas, jeg vil stadig ikke bo under trappen. Ved du? Ja. Det er sjovt. Oscar, er du klar? Oscar kunne bo under trappen. Nej, Oscar, vil du ikke bo under trappen? nej. Hvorfor ikke? Hvorfor skulle jeg ville bo Du er under jo Harry. Du er Harry. Nej, ja. Okay. Jeg har lyst til at stå der ihjel nu. Giv mig lige noget. Silas, giv mig lige noget hvide. Jeg har brug for det hvide. Oscar, er du klar? Nej. Sil. Bare giv det hele. Du har lidt brug for det. Det er mig, der laver det der hvide. Jeg tager noget af de ubrugelige ting og bare lægger dem. Jeg har dårligt hele tiden. Du har ikke fået alt. Der er, så der vi har ikke brug for mere. Emnet er ubrugeligt. Fjern er ubrugelig. Hvad skal jeg få noget af det her? Speed potion er ikke ubrugelig, men det er En tilbage. hvad er ubrugeligt? Er det lige også? Skal jeg lave det der fede? Jeg laver lige crafting table. 9 pile er ubrugeligt. Det vil jeg ikke mere, det er en dual træ. Så skriv med. Jeg sætter lige home. Sæt home til. Oscar, jeg har bare lyst til at dræbe dig lige nu. Jonathan, hvis du slår mig ihjel nu, jeg slår dig ihjel. Det var ikke sagt. Jeg putter bare lige de her sugarcane til. Ja. Det har jeg. $20 in my book. Jeg går lige ud og finder nogle. Sådan, bare slå mig ihjel. Okay, Det er jo er du klar? ret dårligt sted lige nu. Jeg fik dit hoved, Oscar. Jeg går ud og lægger det. Jeg bare skriv med. Sæt home. Prøv at jeg nu kommer Det lige tager lidt tid for mig at blive respawn, og det er ret irriterende. Jeg har en lang computer. Okay, Det jeg har er jeg lige ikke tænkt mig. Lige meget. Oscar skal gå home. Jeg har lægget dit hoved ude. Okay? I'm gonna pop some tags. Jeg skal lige have min ting. Oscar, her er din båd. Den er ikke ubrugelig. Oscar, jeg henter lige noget vand og Theo og Silas. Okay?
til. Theo, vi kan ødelægge en af vores både, så det bliver til 3. Det går det som 5, Theo. Sådan. Og jeg skal prøve at se. Jeg har 2 buer. Theo, Når jeg klikker. Oscar, hvis du ved, bare så du ved, hvor Sugar Kingsen er blevet af, det er fordi, jeg planter dem nu. Okay. Hvad er her igen til? Det skal jeg lære det der ud på huset. Nej, jeg har Theo, der kommer en zombie og angreb dig. Og så døde jeg. Så til! Og alt. Sådan, giv mig dit, det der. Prøv så, du kunne sætte det sådan oven på det der. Ja, sådan der. Silas, giv mig dit. Man kan gøre det, Silas, vil gøre det. Jeg vil til at springe ned i vandet, okay? Så det er forkert. Det gør du. Det var dumt. Sådan der, Sil. I er godt. Kom, Sil. Men du er bedste huset. Når vi er færdige med vores hus, så skal dig også komme og se, okay? Okay. Også når... Vi skal dræbe jer, så vi kan få jeres hoveder. Nej. I må kun få jeres egen hoveder. Nej, det skal dræbe andre. Dræbe andre. Ja, men ikke os. Men så I ikke hænge jeres eget hoved på døren, så man ved, hvad hus det er. Det har vi gjort. Det har vi også gjort. Og det var meget sjældent. Så har Silas fået lov til at dræbe Theo? Ja, og han har fået lov til at drikke mig. Nej, han har ikke fået lov til at drikke mig. Nej, jeg fik lov til det. Nej, det var. Jeg sagde, at det er dit hoved, så okay. Det er løgn, at Theo han siger. Silas, giv mig lige noget træ. Silas, fight. Der er så langt her på min monster efter. Den er taget af buset, det skal have. Nok, der er det. Det spiller. Jeg dør faktisk. Så jeg har 2 liv. Der er et halvt liv. Nej, jeg har lige reddet før. Tak, Silas. Nej, det er så. Help. Min værste fjende, en creeper, er tilbage. Fik du en enchanted boot? Fik du en enchanted boot, Silas? Ja. Det var den sidste gode. Den er power 3 og punch 1. Hvor vildt, Silas. Den sidste gode. Den kan ikke bruge så meget. Fuck, det er fedt, Silas. Theo, der står her... okay, du er inde på serveren. Der er 3 sugar canes her. Er det dem, du har plantet, Jonathan? Jo. Ja, det er dem. Jeg kan lige lade skaffe noget træ. Filmer du stadig? Jeg siger, når jeg, stopper med at filme. Okay. Jonathan, Hvad? den her video er allerede en halv time lang. Og hvad så? Det der. Nej, men vi har I kun der rundt samtidig. Eller 2 minutter over en halv time. Nej, jeg siger, det skal vi 2 timer. I den der samtale, som skal over 2 timer. Ikke silo. Til det senere, så skal vi spille noget. Eller måske om en halv time, så vi kan spille noget mere minigame. Fuck. Skal vi til? Jeg hopper. Nej, Peter, du må ikke forlægge vores hus. Skal vi til? Det er bare... Lolly. Jeg fik ikke en skue. Jeg fik ikke en skue. I'm gonna pop some tags. Men skal vi til om en halv time, så vi så gå ind og spille? Hvor klokken Jonathan, jeg spiller lige noget jern, okay? Ja, det gør du bare. Sil, hvor klokken er... Hvor klokken er 5. Tak, Sambi. Silas, hvor klokken er 5, så vi så gå ind og spille noget mini-game. Det er godt. Der står en baby, som vi lige ved siden af mit hoved. Jeg er ligeglad. I'm gonna pop some tags. Jo, så lægger du lige IP nede i beskrivelsen. Ah. Nå. Det er okay, spil på en 7. Vi starter ikke med et.
Ja, okay. Og lad være. Jeg lægger serveradressen Nej, ned. du har ikke det der første klasse. Kan du huske, at du i dag? Nogen ringer til mig faktisk. I kan så ikke høre til mere. Sådan, jeg skulle bare lige sige, du Hvem var det? eller jeg har Ja, det er snart færdigt. Det har taget lang tid for jer, det har taget rigtig tid. Og det var tredje hus, fordi alle de andre to spil var væk fra det. Det er rigtig simpelt. Jonathan, det var dit! Færdig, inden jeg slår dig ihjel, hvis ikke jeg dør af Anne først. Hvad gjorde han? Han skød mig med en pige. Det er også til at gøre. Oscar, er du klar? Jonathan, hvis du gør det. Jeg er næsten død. Okay, så lad det være. Kan du Det siger han bare på at stoppe. prøve? Nej. Spiser noget mad først. Oh fuck, kommer du op efter mig? Nej. Jeg står bare klar, hvis... Jonathan, jeg tror godt, jeg kan overleve skydene. Okay. Whee! Jeg dø. Skyd mig igen. Okay. Hver gang du kan. Lige der blev så fucking sur over. Igen? Faktisk mindre. Igen? Nej. Ikke Hvorfor? igen. Hvorfor ikke? Vi skal faktisk gå ud. Jeg har lyst til det. Oscar, hvad tror du, at han beskyder med en pil, og det er dejligt? Oscar, undskyld. Oh fuck! Den havde vi til. Han dræber mig. Hvad? Oscar, du dræber mig næsten. Ja, du dræbte også mig næsten. Vi skal sådan en tavle med, at det bliver dræbt. Det var kun noget af det, jeg sagde ja til. Nogle gange med Jonathan og Oscar, synes jeg sådan en fight, dig og Jonathan, da jeg får kæk. Dig og Oscar mod Marcel, men vi kan tænke tilbage. Det ved jeg ikke. Men man skal tænke alle ting tilbage, men man må gerne beholde hovederne af dem, man dræber. Fint, og hvis du ikke overholder det, så vil vi sparke dig en gang i pikken. I virkeligheden. Ja. Og det vi har aftalt, at vi går på dræbe hinanden. Ja. Hvis vi skulle lave sådan en kamp der, så må jeg gerne. Hvis er det næsten er der. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har bare baby på hovedet. Hvad mener du med det? Kan du ikke huske den der Justin Bieber sang, Oscar? Den der fra 2010. Den der... Jeg er ligeglad med, hvad fanden den hedder. Baby. Baby, baby. Og så der er anden, som den der, han har også lavet den der. Hvad det er min? Hvad var det, han sagt til? Det er ikke særlig kønt. Nej, det kan jeg vide. Jeg synes, som ikke var specielt god til at synge. Hvad det er min? Jeg mener, at du ikke er specielt god til at Jeg synge. prøver på dig, du låser. Lad os lige lave til video, skal vi ikke sige. Jo, så skal de video ikke til at slutte snart. Hvorfor? Det er ikke meningen. Jeg tror ikke, den bare skal slutte. Det synes jeg. Jeg laver lige en ny pickaxe. Så måske sige, det er det slutning, og vi lavede den der fejl, jeg lige spurgte jer, om I godt ville, og så sagde tja. Ja, du ved godt, at folkene, der ser den her video, godt kan høre dig. Ja, jeg har sagt det. Jeg har sagt det. Det må de ikke. Så det er ulovligt, at folk, der ser den her video, hører os. Skal vi lave fejl, eller hvad? Det burde du vide. Vi tager fejlene. Silas, hvorfor tager du hjælp? Jeg har en rigtig færre vej. Mig og dig mod Oscar. Nej, okay. Hvis vi tager en fight, jer to, må mig og Silas, så må mig og Silas, vi må ikke have hjælp på, men det må I gerne. Okay. Så vi har fuld eje. Jeg gider ikke. Kom, vi giver tingene tilbage, Oscar. Jeg er ligeglad. Oscar, så er du sagt dit for. Jeg synes, det er kedeligt. Men så lad os finde et sted, jeg skriver /wild. Ja. Hej.
Okay, så gør vi det. Yes. Og vinder bare de andre, 2 andre skruer. Og æren. Silas, giv mig lige nogle piger. Jeg er kan hente i kisten. Jeg ved ikke, hvad Tenny TP det er. Og far TP. Skal jeg TP over til dig, Jonathan? Tak til. Husk, jeg har 24 piger. Jeg TP over til dig, Jonathan. Jeg tipper også over til Jonathan. Nej, ikke lige nu, ikke lige nu. Gør jeg klar til at holde space nede, okay? Ja, jeg har da spillet. Allerede. Jeg har Skal spillet. vi tilbage over til jer, eller skal I tilbage over til mig? Jeg har space nede, Jonathan. Hvad? Jeg har space nede. Jeg har til Morty Cake, for jeg venter dig på. Ja, okay. Skal jeg trykke enter? Jeg trykker enter, Jonathan. Oscar, du skal lige tilbage til mig igen. Hvorfor gør du det aldrig? Så var det ja. Men det gør jeg... Den sidste TP'er til mig. Det... Ja, vi kan jo ikke nu, for nu skal der gå noget tid, før vi kan igen. Skal vi stadig holde shift nede, hvor vi spawner? Så TP'er til Silas. Okay, tilbage i Mars. Sådan. Jeg TP'er til Jonathan. Jeg kan have 6 sekunder, kan jeg til Morty. 5, 4, 3, 2, 1, 1. Jonathan, Du kan. Silas siger ja. Silas, du skal sige ja. Der står, at der ikke er nogen, der... Nu har jeg. Nu har jeg. Ja, jeg har. Sådan. Nu er det. Og Oscar TP til Theo. Hvad? TP til Theo. Skal jeg? Ja. Men ellers. Nej, så ringer jeg. Jeg ved, du elsker mig, Theo. Er du klar? Pik. Hvornår sætter du ind? Pik. Sådan der. Hvor er Oscar henne? Kommer Jeg dør sikkert med en sammenhæng. Silas, vi stiller os her. Vi står her, I står på den. Silas stiller her. Jeg tager, hvad det hedder Oscar, okay? Nej, du må ikke sigte endnu. Først må vi gå i gang med musik. Jamen, jeg har ikke Men Silas... Nå, okay, han sigter ikke. Kan du godt give mig nogle piger, jeg har ingen? Ja. Silas, jeg ser 3, 2, 1, nu go. Er I klar? Nej. Nej. Oscar skal lige have pile. Jeg har ikke en skid. Ja, I okay. siger, I er klar. Silas, vi er klar til. Her. Er I klar? Ja. Du må ikke sigte, Silas. Du må ikke Så sigte. undskyld, det. Stop, du Du må godt skyde mig også. Du må godt skyde mig. Jeg skal også lige have noget liv. Først. Silas! Super. Jeg gør det for ham. Nu er det færdigt. 3, 2, 1, go! Let's Fuck, jeg dør. okay, ikke noget. Nej, jeg er ikke død. Oscar! Se, jeg dør. Hvad fanden der er noget, der kan ikke. Jeg kan slet ikke gøre det. Nej, jeg vil... Så okay. Jeg er død. Jeg dræbte Silas. Silas, vi vinder. Jeg kan tænke. Nej, Silas, vi tabte! Silas. Tabte Silas. Nej, Silas tabte. Okay, tilbage til mig. Det er virkelig. Morty, jeg skal have mine ting tilbage. Ja, det ligger under vandet. Skal jeg også, for jeg er død. Men jeg ved godt, hvor de ligger. Okay, de ligger hernede, Silas. Sig ja til mig, I må have vores hoveder. Jo, sig ja. Ja. Lad os se, vi tager en til. Ja, nej. Jo, så var en til. Vi venter lige til, jeg får lige De er dernede. Jeg siger pære lige til dig, Jonathan. Fuck, Jeg har nogle rystninger. Jeg har en chest, en starter tonic. Jeg har en starter pants. Ja, det har jeg. Fik op. Ja, jeg har også et hoved. Sådan der, mand. Theo, jeg har fucking dit hoved. Ja, men... Oscar, jeg har dit chest. Hvad er mine ting til, jo? Jeg har din chest. Okay. Her, Oscar. Oscar, jeg kaster dit armor til dig. Oscar! Det ligger dernede. Sikke nogen hjælp, Silas. Vi har ikke nogen hjælp. Jeg har heller ingen hjælp. Jo, her. Jeg har en til. Lorte kylling, altså. Okay, vi gør det igen. Jeg skal lige have noget gear. Giv mig lige noget, jeg har ikke. Jeg skal også have alle mine andre ting. Ja, jeg er her. Så kom her, boss. Hov,
Oscar, jeg har din iron ingot. I skal give noget gear til mig. Har du givet mig noget gear? Det var mig, der har. Jeg har også gear. I har givet skid til mig. Jeg har ikke noget gear. Jeg går lige ned og finder noget. Jeg har kæmpe svært til det. Jeg har en hjelm åbenbart. Ja, det er min. Der mangler flere ting stadig. Kan du roligt, vi har ikke mere opspist. Måske har jeg nogle af tingene. Oscar, har du noget armor til mig? Jeg har 5 iron ingots. Det er min hjelm. Har I noget armor? Spørg, please, spørg. Jeg har nogle tools, og dem kan jeg. Det er mine, Oscar. Oscar, det er mine. Oscar, har du din pickaxe? Nej, jo, jeg har en ødelagt pickaxe, men jeg har også en anden pickaxe, som også... Giv nu mig noget armor. Det er ikke kun jeg, der har armor. Jeg har også. Jeg har ikke noget. 5 iron ingot til min. Oscar, se, du bruger noget armor. Jeg har ikke dit armor. Har du set? Hvad? Har du mit armor? Hvad med voldtægt? Ja. Vi har fundet noget jern, så vi giver det tilbage til jo. Så vi giver noget armor til dig. Er der 5 jern? Præcis 5 jern. Jo, Ja. men har I ikke noget hjemme der? Jern, så er det mine. Jonathan, har I ikke noget hjemme i jeres chest? Man kan tage det med, I får det tilbage igen. I har det hjemme. Jamen, vi betaler dit iron armor. Nu kan du først få 5... lige nu betaler vi dig 5 iron ingots. Så kan du lave en hjelm. Eller sko. Ja, okay, så kan mig det blive smart. Mm-hmm. Nu er solen også ved at gå ned. Åh. Er det ikke lige meget? Okay, jeg tror bare vi skal sige farvel nu. Nå, men jeg vil have det der. Nu må jeg må gerne bruge hjælp, fordi jeg kan næsten ikke noget ting. Og jeg skylder mig også mit sværd og min økse. Dit sværd? Nu tror vi fight, jeg er ligeglad. Jeg tipper til Master Sears. Master Sears, du flækker, hvis du gider vi ikke. Hvad? Vi skal jo ikke fighte. Jo, vi tager ikke fight. Nej. Jo, tør I ikke? Nej, jeg gider ikke. Nu så dårligt det jeg har. Jeg har en hjelm og nogle sko. Silas har ikke engang. Han har ikke nogen hjælp. Jeg er ligeglad med, hvad I har. Kom, Silas, skal vi ikke spille minigame? Okay, vi ses alle sammen. Hej. Hej, Oscar.